Kan du tænke at spare tid? Penge i din hverdag. Mindre med spil, mere økologi, se med her. Vi er nu klar med et nyt koncept, der vil løfte din hverdag. Fremover kan I hele landet, undtagen ikke brofaste øer, bestille aftensmad fra vores hjemmeside. Vi har et varieret udvalg af lækre og enkle retter, som leveres en gang ugentligt. Maden er frisklavet og vakuumpakket. Holdbarheden er mindst 6 døgn fra leveringstidspunktet, så længe den er på køl. I skal bare varme maden op efter anvisning, nemt og enkelt. Vi kommer til dig.